sådan som du sagde. Du kunne ikke kende mig, fordi jeg havde hue på. Han plejer at være grov. I dag der står vi sammen med formand Thomas fra Bevar i dag. Selvudråbt formand. Ja. Og så har vi en borger, som der bruger i dag. Ja. Som der hedder Hanne. Velkommen til jer. Tak, tak. Nu skal I lige høre, at vi stod lige og snakkede lidt, inden vi startede her og begyndte at optage, hvordan det kan være, at vi har omgang i dag. Det var noget omkring noget, vi ikke har gjort den 14. Hvad hedder den? 13. Det var det 6. Den 14. oktober, der omlægger vi så nyt bylandet. Hvad er nu i dag? Kan I fortælle, hvordan det har gået i sig? Jeg synes, at du skal starte, fordi jeg kan sige, jeg er jo ikke, den store bruger af bussen. Nej, det er jeg hver evig, og jeg er glad for, at jeg ikke skal afsted på arbejdet og har en lidt lang, jeg skal være i den anden. Men det kan køre simpelthen. Det er en tiger, der ikke kører mig til tiden, og en tiger, der bliver sprunget over. Så mange gange er det hurtigere at gå. Og det er rester, og vi lurer på, at vi bliver færdig. Man kan sige, personlige opretter jeg blev tilbage for, når jeg var i januar, at bagkornet, at de skulle godt komme, når man skete. Og min kæreste svigermor, hun har været vant til at tage bussen. Det er jo ikke, hvor man kan sige, at man kan tænke sig.
man kan sige, det er også derfor, det startede ligesom omkring Vigerslev, og så spredte sig det, hvor det kunne blive godt for os. Så har vi jo lavet lidt sjove events. Vi lavede jo gravøl blandt andet ned under Vigerslev en station i sin tid. Nu har I så købt reklameplads på 4 af IDS. Gør masser af mål i huset, faktisk. Ja, som jeg kan sige, det er jo... Jeg står og kigger på mobilen. Ja, men det var jo så oplagt det her med at sige... Sætte sammen. Så var det ikke noget, du kunne gøre det. Så det var sådan lidt... Ja. Jeg tror, du startede uge efter de borgermøde, der var nødt til at være ude. Ja, der var vi var til et borgermøde, hvor man kan ligesom... Det var en notering af, hvordan det kom til at ske. Nå, tilbage på sporet. Fordi man kan sige, baggrunden for reklamen var jo, at vi prøvede jo at se, jamen kan man samle penge nok ind til det her. Jeg fik et tilbud. 1.800, tror jeg, det kostede. Og så fik vi samlet de her penge ind igennem en af de her indsamlingssider. Og de samlede så, hjalp os med at samle penge ind, og det kunne vi så bruge til at betale. Noget, der får 4 af dem, der kører rundt med jeres reklamer. Og hvor langt er det? Ja, vi er halvvejs. Vi er halvvejs til jeres forløb. Hvad er jeres mål? Jamen, en tur om ugen er at flytte tilbage til kampen. Det er meget simpelt. Og man kan sige, det næste spørgsmål, hvornår stopper vi? Jamen, det gør vi ikke. Den dag, at I dag kommer ikke før der tilbage. Ja. Nemlig. Altså, det kan godt være, at nogle gange så pludser vi lidt op, og nogle gange ligger vi bare og ulmer. Men man kan sige, hvis de ikke har fået fingrene ind på mailen, så garanterer jeg for, at der er nogle politikere, der bliver ristet. Og de bliver ristet hårdt på baggrunden. Fordi politikere, der synes jeg, er de største søgninger på det her. Den eneste politiker, der ligesom har gjort en indsats og har taget en dialog med os, det er Andreas Grej. Han har taget en dialog med os og har været meget imødekommende og lyttet til os. Han har faktisk været sørget derude at køre på ruterne og været rundt og kigge på de trafikale forhold. Men ellers har der været helt stille eller politisk. Og det kan jeg også godt forstå, for man kan sige, jamen de sidder politikere, de skal selvfølgelig passe deres arbejde, og der er ikke kommunalvalg lige nu. Derfor så er der helt stille på deres side. Ja. Havde der været kommunalvalg, så har der været, ja, så havde stemningen været lidt anderledes for politisk. Jeg har skrevet til Frank Jensen der, ja, det er så også på efterhånden. Det var lige efter, hvor vi havde været til det der møde, hvor vi skrev til Frank Jensen. Han skød bolden videre til kommuneudvalget i Københavns Kommune. Han glemte bare lige, at han sidder selv for, som formand for økonomiudvalget. Ergo, så vaskede han bare sine hænder. Det er ikke mit problem. Altså, man kan jo ikke skyde bolden videre til et område, man selv er formand for. Så må man jo tage stilling til, hvad det er, der bliver snakket om. Ikke? For jeg er glad over, at vi i dag forstand og grænset op, hvor mange vi egentlig var på ruten, og hvem vi var. Der er jo en masse blinde boliger, også på vejen. Kommer I det? Ja, vi kan desværre ikke se. Kan du lige vente? Ja, det er jo altså på venstre side. Ja, det er rigtigt. Og de blinde, jamen de er jo vant til, de ved hvor stoppestedet er. De går ud og går op i hele af. Chaufførerne kender dem, ved hvor de skal af, og kan køre direkte til Hellerup med samme bus. Nu skal de tage 2 eller 3 bus. Prøv at forestille dig, at du ikke kan se. Og så skal man jo rundt. Først i en bus, så i en metro, og så i en bus. Ja, jeg synes det. For at sige det mere, at hun behøver. Som er skyld.
du mere bekendt med, hvor meget mere tid det tager? Jeg vil sige, at det tager minimum dobbelt så lang tid uden for myldretiden. Jeg kan så ikke svare på, hvor lang tid det tager i myldretiden. Nej, okay. Det er fint. Så vi har været vant til det her med, at vi går ned til Hans Leverlæ, for vi vedkommende går ind i en af, som kommer alligevel ind for de næste 5 minutter. Så det er jo ikke sådan noget, man lige kigger, at vi skal nå et bestemt. Jamen så sætter man sig ind den, og så kører man ind til byen. Eller hjem til Sverige. Og man kan sige, jamen det var ligesom rutinen, og så er der måske nogen, der kommer og siger, nå ja, I er alle forkælede derude. Ja, det kan godt være, at vi er i det, men det er jo derfor, at vi har placeret os blandt andet i den her bygning. Jamen det er fordi, vi er vant til, at vi kan komme rundt i området. Så det er i mine øjne en kraftig forringelse. Det er jo ikke sådan, at så jeg forventer, at mine ejendomsskatter bliver sat markant ned på baggrund af, at vi nu har fået status af Kans Danmark. Jeg tænker også, at det er cirka lige så useriøst som den måde, ja. Movia er over for den her sag, og måske ja. Vi har lidt længe. Det er kommet frem til. Nej, jeg kan sige så meget, det er kommunerne og regionerne. Ja. Men hvem er hovedansvarsgiver? Hvem står i øverst? Da vi ikke ved det, så er vi nødt til at simpelthen bare sætte klagen til det navn, vi kender. Ja. Så må vedkommende, om det er en han eller nogen, det er jeg ikke sikker på, men altså, så må vedkommende der sende vores klager videre til rette instans. Ja. Tak for, at I gad også dit opgave sammen med os. Det var så lidt. Det var så lidt. Tak for det. Tak lige måde. Tak for, at I så med derude.